Så er vores nye smarte rullegardin kommet, og det ligger her i pakken. Jeg glæder mig rigtig meget til at få skiftet vores ikke så smarte rullegardin ud med et elektrisk et, som kan køre, når vi nu skal lege i det her aktivitetsrum. Vi har en biograf heroppe med et lærred, og derfor så skal det selvfølgelig være mørklægnings. Desuden så er der sådan et legerum herinde, så der må også gerne være let for ungerne at kunne hive rullegardinet op. Det startede med, at jeg bestilte nogle stofprøver, og jeg valgte inde på smartgardin.dk, der valgte jeg den model, der hedder den helt hvide, sådan så at ja, det er mørklægning, men jeg synes egentlig, det var den, der passede bedst til de andre rullegardiner, som vi har i huset. Jeg har købt selve rullegardinen inde på smartgardin.dk. Der har jeg kunne opmåle præcis både bredden, men også højden. Herefter har jeg så skulle vælge, hvilken farve, at mørklægningsgardinen skulle have. Og desuden så har jeg også valgt en motor til det her. Og det er en Eve-motor, som arbejder sammen med mit Apple HomeKit, sådan så jeg kan styre det fra telefonerne og iPad'en. Jamen, følg med her, så piller vi det gamle ned, sætter det nye op, og sætter det hele op i HomeKit, får det til at spille, tester det, og så ser vi, hvordan det hele spiller. Jamen, lad os komme i gang. Det er bare om at få knappet den her op, så vi kan se, hvad der er i pakken. Super fin indpakning her. Her ligger det. Slæderne her, en manual, yes, men det er vi lige til at gå til. Yes, jamen lad os få pillet det gamle ned her. Med den nye rullegardin her, der prøver jeg i stedet for at have beslaget siden her, så prøver jeg simpelthen at rykke det op på loftet, og så har jeg gjort den lille smule længere, sådan så at den lukker endnu mere af for selve lyset, der kommer udefra. Beslagene de er sat op, og nu er det simpelthen bare at indføre den her. Det er lige blevet sat op, og allerede her fra start, der kan man kan bare hive i den. Så kører den, uden jeg har koblet noget til eller noget. Så man kan altid styre det i hvert fald sådan her. Det er smart. Lad os prøve, om vi kan få koblet den på HomeKit, sådan så vi kan styre den ind fra appen. Og herover i selve snoren, der sidder simpelthen HomeKit-QR-koden. Så den skal vi lige have fundet frem. Det må jeg bare sige, det spillede jo max. Det var simpelthen så let at få opsat, men også få opsat det i selve appen. Jeg brugte til at starte med HomeKit. Fik gjort det lidt omvendt, skulle nok have startet med Eve-appen, men det betød ikke noget. Den kom ind i Eve, og ind i selve Eve-appen skulle jeg bestemme, hvor langt ned skulle det køre, hvor højt op skulle den stoppe, og havde jeg en favoritposition. Det var super simpelt, og nu spiller det bare. Så nu skulle jeg gerne kunne sige, hey Siri, roller blinds, close. Og så må vi se, om de kører ned her. Så lukker den her nede bag ved mig, og nu glæder vi os jo bare til, at se også kommer på dansk på HomePods'ene. Så bliver det rigtig, rigtig let, så børn også kan sige det. Nå, hvis man ikke gider at snakke til den, så er der selvfølgelig også vores snor herovre, som vi kan hive i, og den skulle gerne også kunne køre den op. Så meget familievenligt. Og også lidt til os nørder, der godt kan lide at automatisere nogle af tingene. Det må jeg bare sige, det er et super, super lækkert produkt. God kvalitet. Fede er også, at der er sådan USB-C opladning her. Fint med snoren her. Det ser godt ud. Det spiller. Motoren er kraftig. Den kører okay hurtigt op. Den eneste lille ting, jeg har, det er, at der sidder lige et par små ledninger heroppe. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Og det sidder også henunder. Ikke noget, man lægger mærke til, at man kan godt lige tape dem op. Men det ser måske bare lidt tjusk ud. Eller sådan et totalt stilrent
rullegardin her. Men det er bare thumbs up til det. Det fungerer.